Min gode ven er borgmesteren, han ringer til mig. Han ringer til mig og siger, Corona-kloven, du skal blive hjemme. Hvorfor skal jeg blive hjemme, jeg siger. Jeg vil ud. Jeg vil ud og købe i butikker. Jeg vil ud og gå ture, ud og lege, ud og alting. Borgmesteren siger, der er corona, du skal blive hjemme. Jeg siger til ham, jeg har min frihed. Jeg vil ikke bare sidde hjemme, jeg vil ud, jeg vil ud. Jeg bor i Danmark, i Danmark vi har frihed. Borgmesteren siger, nej, nej, man skal blive hjemme, for ellers smitter man hinanden der med det der corona. Jeg siger til ham, jeg har set det i fjernsynet, at folk de demonstrerer, og når de demonstrerer corona, ikke hopper fra den ene til den anden, til den anden, til den ene, til den anden, sådan der. Nej, det går slet ikke. Så bare man demonstrerer, man kan være sammen med alle dem, man vil. Det er meget smart. Det er meget smart. Jeg siger til borgmesteren, jeg vil ud og demonstrere, så vi alle sammen kan være sammen, og jeg kan være sammen med nogen, jeg har lyst til at være sammen med, og jeg kan give knus, og jeg kan være tæt sammen, og sådan der. Det er meget smart. Ingen corona, det er der hopper der. Når man demonstrerer mod corona, der kommer ingen corona. Man er meget smart. Så borgmesteren siger til mig, så putter jeg dig i karantæne, fordi man må ikke gå ud og demonstrere. Jeg siger til ham, jeg vil demonstrere dig mod, at du vil have, jeg ikke må demonstrere, fordi jeg har min frie ret til at demonstrere. Okay, borgmesteren siger til mig, du må gå ned på torvet og demonstrere, ja? Jeg går ned på torvet, jeg har papskilt med, jeg er meget surt, jeg er meget surt. Når jeg er så surt, jeg er så sur, jeg lige pludselig kan ikke huske, hvorfor jeg var så sur, og alle de ting, jeg er så sur, for jeg bare har en lille bitte skilt, så ikke meget plads til at skrive. Jeg tænker, hvad jeg skriver, hvad jeg demonstrerer mod. Jeg skriver, hold kæft, jeg er træt af corona. Ja, jeg skriver på en lille bitte skilt, så jeg går op og ned af torvet i Svendborg, foran ved Flotte Kirke, med mit skilt, hold kæft, jeg er træt af corona. Jeg venter, at mange skal komme, og så vi demonstrerer sammen, hold kæft, jeg er træt af corona. Men bare mig, der var mig. Så det var meget koldt, det vinter og sådan der, jeg fryser, jeg har været et par minutter og sådan noget, så jeg går hjem igen. Det var meget kældt at demonstrere, fordi der var ikke nogen, jeg sådan kunne give knus og sådan der, man kunne gå helt tæt sammen med, man snakke med eller noget der. Så jeg bare tænker nu, jeg går hjem, det var alt for koldt til at demonstrere der, ja. Og så jeg går forbi Tia-butikken, ja, fordi jeg mangler sådan nogle plastiklommer. Jeg banker på ruten, hallo, jeg glemte at åbne døren. Det er damen, der kom ud til mig og sagde, at vi har lukket på grund af corona. Hvorfor jeg lukket på grund af corona? Jeg kan ikke købe plastiklommer til min papir. Jeg mangler plastiklommer. Hun siger, at vi må ikke have åbent, så du kan købe plastiklommer. Så siger jeg, at jeg demonstrerer dem, at jeg ikke kan købe plastiklommer. Jeg løber sådan der. Jeg løber tilbage til torvet, og jeg skriver på min lille sæt, jeg demonstrerer dig, at jeg ikke kan købe plastiklommer i Tira-butikken. Det er meget, meget langt skilt. Det bliver sådan langt. Jeg skriver på visepapir sådan der, så holder det op sådan der. Men der er ikke nogen, der ser det, så jeg bare tænker, at det er meget vinter, meget, meget koldt og meget alene. Der er ikke nogen, jeg sådan kan give kram eller sådan gå tæt med eller sådan der, så jeg bare går hjem. Og så jeg en anden dag. Inden jeg nogen andre får plastiklommer. Hold kæft, jeg er bare så træt af det der corona.